Vi har om filmiske virkemidler. Det er en tysk dokumentar om propaganda og partidagene. Det er også en fremstilling af partiet og en fremstilling til eftertiden af de her partidage i Nürnberg i 1934. Filmen den er optaget i 1935. Det er en observerende fortællerform, altså man er fluen på væggen. Og farverne de er i sort-hvid med en naturlig belysning. Ørnen, der er i starten af filmen, er det nazistiske partis symbol, som stammer fra det gamle Rom. Den symboliserer ovennåenhed og styrke. Fascismen er meget optaget og inspireret af det gamle Rom, og derfor er ørnen blevet valgt. I starten bliver man introduceret til det, som man kommer til at se senere hen, altså en fortælling om status i Tyskland i 1934. Der er filmet i panorering hen over byen for at vise, hvor vi er henne, og man følger et fly, som flyver hen over byen. Det er filmet i fugleperspektiv, altså vi ser byen oppefra. Her bliver musikken lidt mere dyst. Musikken går så nu tilbage til stor. Fire minutter inde i filmen er der en blanding af asynkron og synkron lyd. Man kan høre stemningen og folket, der råber Heil Hitler, og der er musik i baggrunden. Da de kører fra lufthavnen forbi en masse mennesker, der hylder Hitler og hans parti, der er det filmet på en måde, så det ser ud, som om man har menneskerne i hans hule hånd. De bruger 180 graders reglen ved Hitlers optog ned gennem menneskemængden. For at se menneskemængden fra Hitlers perspektiv. Der er blevet brugt håndholdt kamera og montageklipning, det vil sige, at der er synlig klipning. Der er også brugt parallelklipning.